Velkommen til Sønderjyllands Helte og Skurke. Den her udsendelse skal handle om Hans Schack. Af den grund er vi taget her til Møgeltønder, hvor der også er opstillet den her mindesten for Hans Schacks indsats. Men Hans Schack har uden tvivl gjort sig bemærket under svenskerkrigene, og der er nok en stor grund til at sætte ham i samme boldgade som Tordenskjold og Willemoes. Han er militærhelt, karrieresoldat, adelsmand, godsejer. Han kommer først i militær tjeneste i 1624 under Christian den 4., som vil blande sig i 30-årskrigene. Kaj Ahlefeldt skal stille med en flok svende til militær tjeneste, og heriblandt er Hans Schack. Hans Schack er kun 16 år gammel på det her tidspunkt, og han skulle have gjort sig bemærket i angrebet ved Lutter am Barnberg, som finder sted cirka et år efter. Hans Schack får smag for militær tjeneste, og han gør karriere inden for militæret. Han kommer til at kæmpe under svenskekrigene i forbindelse med, at man skal finde flere officerer, som kan styre hæren, og går i forhandling med den daværende konge, hvor han forlanger 6.000 rigsdaler og vil have sit egen regiment, og han vil være general. Det er nogle hårde forhandlinger, men det lykkes til sidst at få den danske konge overtalt, og Hans Schack kommer til at tjene det danske militær. Han klarer det rigtig godt under svenskekrigene, og af den grund kan man sige, at han er en helt. Han får som en del af hans løn overladt Møgeltønder, og han får også erhvervet sig i 1664 Gram gods igennem en mellemmand. Dengang er Gram gods stærkt ødelagt. Dertil bliver der erhvervet flere af de omkringliggende gårde, og det giver nogle spændinger lidt med bønderne, som ikke er helt tilfreds. Hans Schack bliver en del af den danske grevestand i 1672, og i forbindelse med hans død, der overgår Møgeltønder Lind til Schackenborg grevskab. Jeg synes, vi skal tage op og kigge på, hvordan han har gjort sig bemærket ved Gram Kirke og også ved Gram Gods. Efterfølgende tager vi tilbage til studiet og hilser på vores to gæster, som forhåbentlig kan gøre os klogere på, hvem er Hans Schack. Her ved Gram Slot, der har Hans Schack også haft sin indflydelse. Det er ikke kun på gårdene og hans godser, der vokser. Han får også indflydelse på det kirken, blandt andet her i Gram, som vi skal høre lidt mere om senere. Er det kun helt, eller er der også et element af skurk? Det skal vi prøve at blive klogere på. Velkommen til. Ja, så er vi efter præsentationen kommet her tilbage i studiet, hvor jeg har fået to gæster. Og det ene, det er dig, Carsten Porskrog Rasmussen. Du er museumsinspektør ved Museum Sønderjylland. Ja. Og så har vi ved siden af dig, Ingolf Håse fra Møgeltønder. Og du er lokalhistoriker og forfatter. Carsten, du har jo været med til at skrive indlægget her i den her bog, der hedder Skurker og Helte i Sønderjylland. Og så har vi her ved den her bog, som du har været ved at skrive omkring Hans Schack, Rigets Feltherre. Udsendelsen i dag handler jo om Hans Schack, og titlen på serien her hedder jo Sønderjyllands Helte og Skurke. Og det er jo lidt fordi, at der er altid sådan lidt flere sider til en historisk person. Men hvis vi nu skulle tage sådan overordnet en kort præsentation af Hans Schack, som I hver især ser ham, og vi starter med dig, Ingolf, hvad vil du så beskrive manden? Ja, som nu titlen på udsendelsen, eller hvad hedder det, serien er, så han er den jo om helte eller skurke, og for mig står han jo som en decideret helteskikkelse, som jo befriet os, han har sagt, fra svenskerne. Og det var jo den største krigsmagt på den tidspunkt. Så det var sådan set helt pænt af helten. Han tog sig det godt betalt. Det er en betalt helt, jo altså, ikke? Så man kan godt sige, at det er jo ikke en uselvisk handling helt på den måde i forhold til, at han har taget sig betalt for det. Man vil jo gerne nogle gange have, at folk gør noget, uden at de nødvendigvis skal have noget for det. Så er det nok, ja. Og han var jo heller ikke en helt på den måde, som han, når vi tager hans gode ven, Josias Rantzau, som var jo en soldat, der red foran samtidig hans kriger, når han gik i krig. Schack kunne godt lide at stå på en høj bag ved hele Mulevitten og have overblik over slaget. Og det var måske også det klogest.
Man kan godt sige, sådan overordnet set, så har han været sådan helt i hvert fald i det militæriske. Og hvordan man så ellers har set på ham, det må vi snakke lidt videre om senere i udsendelsen. Men jeg vil gerne lige have lov til at spørge dig, Carsten. Hvordan ser du manden Hans Schack? Ja, altså det er ikke, det er nogenlunde på samme linje. Jeg vil sige på den måde, man kan godt gøre ham til helt, men så er det ud fra resultaterne. Han er helt, han på sine resultater, som er meget, meget store. Derimod har han ikke nødvendigvis nogen specielt idealistisk skikkelse. Altså, han har en international militær karriere bag sig, før han kommer i dansk tjeneste, og da han kommer i dansk tjeneste, stiller han nogle skyhøje lønkrav, og han blev sådan set en meget rig mand af at blive krigshelt. Så han er ikke det, jeg vil kalde en romantisk helt. Han er måske mere en helt, man kan sammenligne med en moderne fodboldstjerne, der kan spille for næsten hvad som helst, selv Saudi-Arabien, hvis lønnen er stor nok. Eller en stor direktør. Eller en stor direktør, ja. Altså, men en dygtig mand. Altså en mand, hvor at det, der har skrevet ham ind i historien, det er resultaterne. Det er jo også en mand, som jo på mange måder har tjent på flere kontingenter, eller kontinenter hedder det, og samtidig jo også har været i flere forskellige landes militærtjeneste. De sidste 20 år har han givet sin kærlighed til Danmark, og i særdeleshed hernede i Sønderjylland, hvor han jo også har fået Schackenborg og senere hen Grams gods. Men i forhold til det militæriske, så tænker man jo, hans loyalitet mere eller mindre har været betalt, og ellers så har han jo gået det sted hen, hvor han ellers har kunne få den bedste betaling. Er det sådan rigtigt forstået, eller hvordan? Ja, men man skal nok ikke. Han har selvfølgelig taget sig det hele blev godt betalt, men han har også været en utrolig lojal mand over for Frederik den 3. Men altså, før vi når dertil, så kan man sige, men altså for først bliver vi nødt til at sige, at det var ikke usædvanligt i datiden. Altså igen, ligesom det er blevet sådan, at fodboldspillere og direktører kan skifte klub og firma i vore dage på en anden måde, end de kunne tidligere, så er vi her omvendt i en periode, hvor det ikke er så usædvanligt, at karriereofficerer når at kæmpe i flere hære. Det er en periode med det, vi med et mindre pænt ord kalder lejesoldater som militærformat. Altså Hans Schack starter. Der er jo ikke nogen officersuddannelse. Han er, hvad skal vi kalde det, mesterlærer. Han starter i dansk tjeneste. Da Christian IV. Så taber krigen, så hopper han i svensk tjeneste. Da svenskerne så begynder at gå tilbage, så hopper han i fransk tjeneste. Og det er der, han er langt det meste af sin militære karriere. Så er der et par mellemspil, og så kommer han i dansk tjeneste i 1658 og får så sin helt store bedrift og helt store betydning. I min præsentation, der nævner jeg jo også, at han starter sådan set sin militærkarriere i 1624 i forbindelse med, at Christian IV. Vil blande sig i 30-årskrigen, hvor det jo er Kai Eilefeldt, han går i krig med. Er det sådan der, at han for alvor får smag for det militæriske tjeneste, og det så udvikler sig derfra? Jamen, nu var han jo det 12. barn i en børneflok af 13, så hans muligheder som godsejer, de var nok meget begrænsede. Så meget gods havde Schackerne ikke på det tidspunkt. Og ja, han havde kun én mulighed, det var den militære vej faktisk. Ja, altså, det mener det ikke er en diplomatisk vej jo. Det har Ingold efter min mening meget ret i. Altså, i virkeligheden var der slet ikke nogen godser tilbage. Moren havde måttet sælge den lille smule, der var tilbage, og sidder så med den der kæmpe store børneflok, så der er stort set ikke nogen penge. Og man kan så sige, den militære karriere er så den adelen traditionelt forfølger, og hvor de omvendt har en fordel frem for andre hurtigere at blive officerer og sådan noget. Så det lå lidt i luften. Så det kan være, at han fik smag for det, men det kan også være, at han har set, jamen det er den karrieremulighed, jeg reelt har som en fattig adelsmand, hvor det med at være adelig er en fordel, men næsten alle andre karrierer ville det have krævet, at han havde nogle penge. Han kommer jo i krig mod svenskerne i forbindelse med svenskerkrigen. Han kæmper han jo på dansk side. Men som jeg læser historien, som jo begge to har været med til at skrive, så har han egentlig fået sin sådan set uddannelsen under svensk militær. Er det lidt pudsigt, at han jo så kommer til at kæmpe på den modsatte side af dem, som egentlig har uddannet ham? Har han ikke kunne være lidt i konflikt der i forhold til loyalitet? Det var en lejesoldat af tid, altså ikke, men der var det bare arbejde, bror tog man arbejde, og
Han har godt nok altid præsenteret sig eller nævnt sig selv som værende for Danmark og dansker. Men sproget er nok lidt i tvivl om, hvor meget han beherskede det. Min bog skrev, at han ikke beherskede det, hverken i skrift eller tale, men det har jeg måske fortrudt lidt siden. Fordi i hans barndomshjem, hvor moren, hun var dansktalende, men selvfølgelig også kunne tysk over det hele. Så det undrer mig lidt, hvis han ikke kunne vokse op i Flensborg og det hele. Ja. Hvis vi så springer lidt frem i tiden og springer til selve den krigshandling, som han bliver opfattet som helt for, det er jo sådan set mere eller mindre beskyttelse af København og kampene omkring Nyborg. Mm-hmm. Hvad er egentlig det, der er så bemærkelsesværdigt ved de kampe og hans rolle i den? Hvis vi starter med dig, Carsten. Jamen altså, hvis vi tager slaget eller stormen på København, så det er jo en situation, hvor svenskerne først er gået over Storebælt og har tvunget Danmark til at afstå Skånehalland og Blekinge, og så er der egentlig blevet fred, så er svenskerne nået frem til, at det var egentlig ærgerligt, vi skulle tage det hele, når vi nu var ved det, og prøver så det, og så er det, at København lukker sine porte og siger, at vi overgiver os ikke. Og der er Hans Schack blevet ansat som kommandant i København nogle måneder forinden. Og det første, vi kan konstatere, det er, at han har altså forberedt det forsvar godt, så København kan holde ud. Og så er han jo også i hvert fald en af de ledende militære den nat, svenskerne så prøver at storme København. Og der kan vi så også konstatere, at soldaterne står, hvad de skal. Kanonerne er placeret, hvor de skal. Forsvaret holder. Det svenske angreb bliver aflyst. Ja, de lider 450 mennesker. Svenskerne lider et stort nederlag, der er meget større svenske tab end danske tab. Nu er det så normalt, når man prøver at storme en fæstning, og det ikke lykkes. Det er normalt en blodhistorie. Men det er meget velgennemført forsvar af København. Man kan jo diskutere, om Danmark var gået under, hvis ikke København havde holdt ud. Det tvivler jeg måske lidt på, fordi jeg tror ikke stormagterne, vi har accepteret, at Sverige satte sig på Danmark. Men det er klart, Danmark havde haft en dårligere forhandlingsposition. Det havde været en meget farlig situation, hvis kongen var blevet taget til fange, og byen havde overgivet sig. Sådan gik det så ikke. Og så sker det så det, at man næste sommer prøver, da allierede tropper har smidt svenskerne ud i Jylland, og så prøver man at erobre Fyn, og der bliver sat to hære i land på Fyn. Svenskerne trækker sig tilbage til Nyborg, og så trykker de to generaler frem mod Nyborg, og så følger der et slag, hvor de to generaler bagefter sådan var noget uenige om, hvem der havde mest af æren for, at de vandt. Og man kan vel, hvis vi gør det meget kort, sige, at det er den anden general, der ligesom indleder slaget og tager det første ryk, mens Hans Schacke stykke af tiden holder sig tilbage, men så griber han ind lige på det rigtige øjeblik og sikrer sejren. Ja, man kan jo, jeg sad og læste historien, og så tænkte jeg mig selv, han tager lidt den anden for lov til at lave lidt det grove arbejde, og så tager jeg lige ind, og så lukker jeg lige det sidste af. Sådan føles det, når man sidder og læser det. Jeg ved jo selvfølgelig ikke, om det har været sådan, det har været tænkt, men man kan ikke lade være med at tænke, at han med vilje har kalkuleret lidt i det her med at være lidt tilbageholden i det angreb der. Jeg tror nok, du heller må sige, at Schack havde en anden taktisk syn på, hvordan det slag skulle startes. Og det havde de måske også aftalt inden, og Eberstein forseret det der mod Schacks ønsker. Så Schack måtte sådan set gribe før ind, end han havde regnet med. Ja, så de var noget uenige, både før og bagefter, hvordan slaget skulle udkæmpes. Skal vi sige noget, så må man sige, det lykkedes dem jo så i fællesskab at komme i mål. Ja, og det er jo i virkeligheden det eneste, der rigtig betyder noget i den sammenhæng. Sidste ende måles jo sådan noget jo på resultatet. Ja. Hans Schack får jo så også som belønning for hans militære tjeneste for Danmark en række godser, blandt andet Schackenborg over i Tønder. Og det får han jo i 1658, hvis ikke jeg husker meget galt, og som en del af hans belønning. Og så bliver det så en varig ejendom for ham i 1661. Mm. Men det er jo ikke det eneste gods, han får. Han erhverver så også Grams gods i 1664. Men jeg tænker bare lidt, de her godser, og han får også adelsgodser og Gislefeldt over på Sjælland, så han har jo en hel del ejendommer der, og der er jo også nogle ting der, der bliver drevet med hensyn til marker og sådan nogle ting. Har bønderne været super tilfreds i hans lederskab? I hvert fald ikke i starten.
Men i senere, han ender faktisk med at være en helt god godsejer der, fordi han finder ud af, at der er flere penge i at lade folk betale for en forpagtning, hvis man kan sige det sådan, end det er at selv drive godserne. Det havde han heller ikke evner til. Hans evner lå på det militæriske og på det økonomiske. Ja. Men det er ingen tvivl om, han var ikke en særlig hensynsfyldt godsejer i mange år i hvert fald ikke. Altså det her er jo en tid, hvor økonomien helt generelt, hvad enten man er bonde, eller gårdsejer, eller konge, eller det hele, så ser det rigtig sort ud. Og gårdsejerne prøver så generelt at klare sig selv ved at lave større herregårdsmarker og sætte bønderne til at gøre noget mere hoveri. Og det ser vi Jacques prøve på Gisselfeldt, vi ser ham prøve det på Gram, og han lægger måske også lidt an til det nede på Schackenborg, men kommer aldrig rigtig i gang med det. Så har han nogle andre diskussioner med bønderne om, hvor meget de skal betale, og noget med, hvordan man omregner prisen på det korn, de egentlig skulle betale, og der er sådan en række konflikter. Det, der er så ret fascinerende, det er, at bønderne dernede, de er ikke mere forsagte, end at de protesterer. De sender endda en delegation til København for at klage til kongen. Det bliver der slået meget hårdt ned på, og delegationslederne bliver sat i fængsel, og men så meget typisk, og det er jo det, Ingolf antyder, så kommer der så alligevel et kompromis bagefter. Og de bønder, der levede direkte under hans chak, har nok ikke været særlig glade, men man kan argumentere for, at deres børnebørn og oldebørn kunne være meget glade, fordi resultatet bliver, at Schackenborgs bønder bliver ret fritstillede, ikke kommer til at gøre hoveri, og på en række andre punkter har store friheder. Når vi kommer op i 1700-tallet, så regnes Schackenborg for et sted, hvor bønderne har det godt. Så man kan sige, at det har været måske nok en hård opstart, men man kan sige, at i sidste ende, så ender det faktisk med at blive en fordelagtig løsning. Den ja. Måde, som han vælger at gribe det an på. Måske ikke sikkert, at det er ham, der lige ser resultatet, men det efterfølgende efterkommer af ham, de får det så bedre, og det får deres bønder også. Ja, jeg tror, vi skal skille mellem bønderne og ham. Altså, Niels Schackenborg ser han selv også nogle gode økonomiske resultater med det samme. Mm. Der er det bønderne, der oplever en stramning, men hvor man alligevel set på et par generationers afstand må sige, ja, men det kunne være gået meget værre, og hvis vi sammenligner, hvor det går meget andre godser, så tror jeg alligevel, hans bønders børnebørn vil sige, jamen, det var måske godt nok, vi fik den løsning, vi fik. På Gram er det lidt mere kompliceret. Det lykkedes ham aldrig at gøre Gram til en god forretning. Den var kørt virkelig hårdt i sænk. Men der er også nogle hårde kampe med det, og der var næsten ingen befolkning på Gram, da han kom dertil. Der prøver han så også at gå efterspore, om der er nogle bønder, der er flyttet andre steder hen under krigen, og så bliver de krævet tilbage, fordi der på Gram var det, der hedder livegenskab, det vil sige, at bønderne er stavnsbundne og forpligtet til at gøre hårde i. Han ender med at dele bønderne på Gram ind i flere forskellige slags, som har meget forskellige vilkår. Et andet sted, han også har indflydelse, det er jo blandt andet også på det kirkelige plan. Og til det har vi lavet et mindre indlæg, som jeg synes, vi lige ser nu her. Her i Gram Kirke, der hænger der et patronat, som er udstedet af kong Frederik den 3. Det gav Hans Jacques muligheder for at råde over kirkens midler, og også have indflydelse på, hvilke præster, der kom i embedet. Det er jo både noget politisk og noget forretning, der pludselig kommer ind over her, og det er jo en stor magt at have for Hans Jacques. Har det ikke givet indflydelse på, hvordan man har set på ham i befolkningen? Altså, det er jo noget, vi ser. Ikke så mange steder i Sønderjylland, men vi ser det ret mange steder i det øvrige Danmark, at godsejerne også har det der patronatsret over kirken. Og det betyder jo bare, at den magt, godsejeren i forvejen havde lokalt, den bliver endnu større, fordi nu er det også i de spørgsmål, godsejeren, der ligesom på mange måder er toneangivende. Så det er en del af en samlet pakkeløsning, hvor at godsejeren virkelig er den store mand lokalt. Altså jeg plejer at sige, at bønder der i 1600-1700-tallet, de levede under en treenighed af Gud, konge og herremand. Og her kan vi så sige, at herremanden han repræsenterer i det daglige ikke bare sig selv, men også de to andre. Så derfor er det i det daglige praksis jo herremanden, bønderne møder. Jeg tænker bare lidt, at når det pludselig også bliver lidt en forretning, og det er, nu snakkede jeg med den lokale præst op ved Gram, og han sagde, det jo også nogle gange været grunden til, at alle kirker ikke altid blev drevet lige godt, fordi at nu bliver det ligesom også lidt et forretningsspørgsmål. Er det ikke lidt uheldigt altså i forhold til? Jo, det kan det godt være, og man kan sige, at Sønderjylland
at når du siger, at det bliver en forretning, så kan man sige, at der sker måske det, at nogle af kirkens indtægter ikke er så klart adskilte fra godset, som de er andre steder. I Sønderjylland bevarer vi ellers det, at kirkerne har deres egen økonomi, og den bestyres normalt af et par lokale kirkeværger. Nu kan man så på den anden side sige, en kirke som Gram, den havde greverne egentlig en meget stor interesse for, og den er jo faktisk rigt udstyret, så det kan sådan set også være en fordel for kirken, at godsejeren har den her lokale interesse i det, og der er mange af de her kirker, der ikke giver overskud for godsejerne, hvor de faktisk investerer mere i dem, end det de fik ud af dem, fordi kirke også var vigtig for dem, og særligt den kirke, der ligger lige ved siden af herregården. Altså vi kan se, ikke lige her, men nogle andre steder i landet, hvor sådan gods råder over flere kirker, der kan vi se stor forskel på den kirke ved siden af herregården, som der bliver investeret en hel masse i, og nogle andre sovende kirker, der ikke bliver investeret ret meget i. Og der er jo Gram er jo et eksempel på, ligesom Møgeltønder, at man virkelig kan se Schack-slægtens aftryk i form af en rigtig udstyr. Hvad har været kongens motivation for, at han har udstedt det her til hans Schack? Altså har givet ham den rettighed? Det var at belønne ham stadigvæk jo. Altså. Han havde jo flere kirker på Sjælland også, Schack. Jo. Så det var ikke bare de par kirker i Sønderjylland. Og det var et spørgsmål om penge alt sammen. Ja. Ja, så kongerne gør det dels i nogle tilfælde som belønning af nogle personer, og i nogle tilfælde sælger man simpelthen patronatet over kirken. Så folk kan, så godsejeren simpelthen kan købe det. Okay. En anden del af hans Schacks historie, det er jo også i forhold til det her med, at han jo egentlig forlover sig med Magdalene, håber jeg udtaler det rigtigt, Ahlefeldt. Ahlefeldt, ja. Og den forlovelse ser det ud til, at han hæver senere hen for at gifte sig med, hvad hedder det, Anna Blomme. Blume. Som jo er, hvad hedder det, datter af amtmanden i Aabenraa, den tidligere afdøde amtmand i Aabenraa, Otto Blume. Men hun er jo også forlovet med en Ahlefeldt. Det lyder jo som en lille, hvad skal man sige, dramaserie der kører der, ikke? Fordi det kunne jeg da forestille mig har givet nogle konflikter imellem de to familier. Hvordan har han stået der i den situation? Det er svært, og det er stadigvæk en gåde, fordi alle pælterne var bestemt ikke noget, man sådan lige bare gjorde, hvad man ville med. Så der har Schack altså været sikker i sin sag på en eller anden måde, både med hensyn også til hans kone og ham selv. Ja, fordi Anna Blume er jo ikke mere end 16 år gammel heller på det tidspunkt. Nej, de var jo ikke ældre der. Det har ikke været kontroversielt dengang? Nej, det var helt normalt. Okay. Men Ingolf, det er jo dig, der har en, synes jeg, meget spændende teori om, at det ægteskab mellem Hans Schack og Anna Blome måske er en slags forsoning mellem to familier, hvor der har været en fejde, og hvor Hans Schacks fætter og, jamen det er vel Anna Blomes far, har slået hinanden ihjel. Og der er Ingolf kommet med den, synes jeg, meget spændende og egentlig ret plausible teori, at det var for ligesom at få genoprettet harmonien mellem de to familier, at man så indgik det her ægteskab, fordi altså, ja. Mm. Men altså, man så ikke ender med at indgå alligevel? Jo, ja, ja. Altså, at de begge to havde været forlovet Ahlefeldt først, men så er der en duel mellem Hans Schacks fætter, Hartwig Schack, og Anna Blomes far, som de jo heldigvis døde af begge to. Ja, den ene år, og Jan Dolk i den anden. Og Schack bliver forvinder for Hartwig Schacks børn. Ja. Og så bliver han op bagefter, kan vi sige, formynder for Blume, datteren der. Vi ved det jo ikke. Nej. Og vi ved også, at alle felterne beklagede sig over den hævede forlovelse. Vi ved det ikke. Det eneste, jeg har så hæftet mig ved noget andet, og det er det, at Hans Schack overhovedet kan blive forlovet med Anna Blume, det viser, at han er blevet til noget. Fordi altså, hvis han stadigvæk kun havde været det 12. barn af den der umådelig fattige børneflok, så havde han aldrig kunne blive gift ind i en så fin del af den Slesvig-Holstenske adel. Det er fordi, han i mellemtiden har tjent sig op i sin militære karriere og er blevet en mand med status og indtægt og en formue. Ja, pengekisten i orden. Ja. Fordi han har tjent betydelige formuer i fransk tjeneste. Altså, han kom ikke tomhændt til Danmark. Og ikke i stand til at gøre alle de ting der, renoveringer af slotter og køber godser og sådan noget der. Det er ikke alene med danske penge, det er også penge, han havde med. Fra
fra tjeneste i udlandet. Ja, som lagesoldat. Ja. Ja, vi kan jo se, at han nogle år forinden havde købt et par godser nede i det hertugdømme Lauenborg, hans familie egentlig oprindeligt stammede fra. Dem har han så solgt igen, inden han flyttede til Danmark, men han har faktisk solgt dem med fortjeneste. Og altså åbenbart har han først haft nogle penge, han har tjent i militærtjeneste, som han kunne investere. Og den investering trækker han så med ud, og den er jo en del af grundlaget for det. Men derudover, altså også i dansk tjeneste tjente han kolossalt mange penge. Han fik en enormt høj løn som general. Derudover er han samtidig oberst for et regiment, og sådan nogle regimenter, de kørte delvis som en privat forretning, som obersten kunne lave overskud på. Så er han også amtmand, det fik han også løn for. Og så bliver han jo også en slags krigsminister, det fik han også løn for. Og derudover så havde man traditionsmæssigt, som når man vinder slaget ved Nyborg, så har generalen ret til andel i krigsbyttet. Så når man er dygtig, og det går godt, så kan man faktisk blive meget, meget velhavende på at være en succesrig general. Ja, det lyder som om, at pengene er væltet ind fra flere fronter. Og de penge har han jo så også, som vidt jeg kunne læse i bogen, jo også været med til at opkøbe en hel del, ja. Som sagt, som du selv beskrev der. Men han har jo også, da han skal kæmpe for Danmark i forbindelse med svenskerkrigene, lagt i forhandlinger med kongen dengang og forlangt 6.000 rigsdaler for at gå ind der og vil have sit egen regiment og være general. Og ja, det lykkedes ham jo også til sidst, så vidt jeg kan forstå på det hele. Men han har ladt sig godt betalt for at gå ind i den danske militær. Det viser også, at han har haft et renommé med sig, da han kommer til Danmark. Mm. Man starter ikke at give en mand der bare på, at han ser stor og flot ud. Det er selvfølgelig rigtigt. Ja. Han har haft et renommé. Ja. Så hvis man skal sådan opsummere Hans Schack lidt, så kan man godt sige, at han har i forhold til hele Danmark, så er han uden tvivl nogen, så er han helt. Og hvis det er sådan, man kigger på sådan mere som godsejer, så har han måske været, jeg vil ikke sige kontroversiel eller skurk, men han har måske været lidt mere i strid med bønderne, og de har haft lidt anstrengt forhold til ham. Er det sådan nogenlunde, man godt kan opsummere det lidt? Skal vi se med vores tids briller der, så er han nok en skurk med over for bønderne, men i set med datidens øjne var det vel bare en normal adfærd? Ja, så altså sådan kan man også se, og man kan igen sige det der, hvad lægger vi i ordet helt? Man kan sige, at han er en mand, der opnår betydelige resultater, og nu kunne man jo få et par stykker til, at vi ikke har fået nævnt. Altså, han bygger jo faktisk både hovedparten af Gram og Schackenborg Slotte, fordi han er en af de få mennesker i Danmark overhovedet, der har så mange penge i 1660'erne, at man kan bygge noget. Så på den måde har han jo også, skurk eller helt, sat et synligt aftryk stadig på vores landsdel, som vi stadig kan se og glæde os over. Og man kan sige, at han opnår jo også sit mål, at han er jo for sin eftertid og for sin efterkommer har han jo gjort en stor forskel i form af, at hvad hedder det, Schackenborg i Møgeltønder jo overgår til grevskab. Og han blev også optaget i grevestanden i 1672. Har det også betydet noget for hans rolle som heltestatus, tænker jeg her på? Det mener jeg ikke, Hans. Den er skabt i hans militære løbebane. Det er grundlæggende rigtigt, men man kan selvfølgelig sige, at han grundlægger en slægt på Schackenborg, og for så vidt også Gram, som sad der i 11 generationer, og som jo så modsat næsten alle andre adelsslægter hernede af forskellige grunde var orienteret mod Danmark. Og derfor kan man sige, at hvis vi ser det meget indirekte, så er det jo så hans efterkommere i 10. generation, Otto Didrik Schack, som er en fremtrædende dansk leder, når vi kommer op omkring genforeningen. Så på en eller anden lidt indviklet måde, kan man jo sige, at han også der har sat sig nogle lange, har startet et eller andet, der fik nogle meget lange virkninger. Og det tror jeg sådan set, jeg tror i virkeligheden også, den historie, vi får om de senere Schacker, har påvirket det sønderjyske syn på ham og på alt det med Schack. Fordi godt nok har vi historien om krigen med bønderne, men det er jo en historie, der set fra sådan sønderjyske øjne ender godt. Dels fik bønderne det efterhånden rigtig godt derude, og når vi når frem til begyndelsen af det 20. århundrede, så er der jo et vældig fint forhold mellem grevefamilien og den lokale bondebefolkning derude. Da vi lige før udsendelsen mødtes og snakkede om hans heltegerninger, så var det ligesom om, at da svenskerkrigerne ligesom var overstået, så
var han ligesom, så var hans helterolle i det militæriske ligesom, hvad skal man sige, væk, og han var blevet lidt mere en, hvad kaldte du det, en kontorgeneral. Jo, men så er det jo igen, hvem er heltene? Mm. Fordi er man kun helt, når man står ude på volden og sætter livet på spil, eller er heltene praktikerne, der sørger for, at tingene virker? For vi kan omvendt sige, at han i de næste 15 år spiller en meget stor rolle for at genopbygge og udvikle det danske militær. Og man kan sige, at den krig, der så følger, hvor han er for gammel til at være fysisk med, Skånske krig 1675-79, en krig, der næsten er glemt, den på mange måder blodigste og voldsomste krig i Danmarks historien, der kan den danske hær klare sig mod svenskerne i en grad, den ikke havde kunnet før. Så på sin vis kunne man argumentere for, at der ligger også et resultat af hans Schacks virke, man kunne måske endda argumentere for, at det er næsten der, hans indsats bliver allermest synlig. Eller det er i hvert fald et af de steder, hvor han også har en meget stor virkning. Og der må man jo sige, at dem bagved, der sørger for, at der er styr på alt det praktiske, de har faktisk også en betydning, og ikke kun der på støjspidsen. Og det er simpelthen, fordi han har været med til at sørge for at ruste Danmark og, ja, og opruste... Jamen, han er jo hæren op, jo. Ja. Ja, altså han er jo en mellemting mellem en krigsminister og en militær øverstkommanderende og chef for hele apparatet bagved, og det får han, det spiller han en stor rolle for, at det i høj grad bliver udbygget og udviklet, og der kan man mærke, at han er en dygtig organisator, det er slet ingen tvivl om, og der spiller han en klar rolle. Jeg tænker på, at... Var det sidste gang, han var helt? Du nævnte før udsendelsen, at der var også et tidspunkt, hvor man også kunne argumentere for, at han har været helt i forhold til. Du var lidt inde på det, den var sådan lidt... Ja, det er en meget indviklet historie, men i 1667, der er der en strid om arven efter den sidste greve af Oldenborg og Delmenhorst, et område, der ligger over ved Bremen, som hvor den danske kongefamilie stammer fra. Og der er flere parter i det, blandt andet den danske konge og hertugen af Gottorp. Og der, som jo er en familie til kongefamilien, men som siden 1657 har været allieret med Sverige, og som derfor og sidder på halvdelen af Sønderjylland og Holsten, og det er frygteligt besværligt. At der foreslår Schack faktisk, jamen skulle vi ikke lade ham løbe med alt det der over i Oldenborg og Delmenhorst, mod at vi så fik hans andel af Sønderjylland. Og det sagde kongen nej til. Men det sjove er jo, at 100 år senere laver man en løsning, der ligner meget, og som er den endelige løsning på det gottorpske spørgsmål. Så der kunne man argumentere for, at han egentlig var vældig fremsynet, og hvis man havde lyttet til ham, og hvis alle andre havde lyttet til ham, jamen så var der nogle ting, der var blevet lidt lettere og mindre besværlige i de næste par generationer. Og det var sket lidt hurtigere. Ja. Jamen, vi synes, vi er kommet vidt omkring hans Schack. Inden vi lige runder af, så vil jeg lige give jer begge to chancen til lige at få ordet, hvis der er noget, I mener, vi lige skal have med i forhold til hans Schack. Give dig ordet først. Ja, man bør jo nok nævne, at han jo også havde en væsentlig andel i indførelsen af enevælden. Ja. Ja. Og det kunne jo godt i vores øjne i dag nok virke som et tilbageslag, at man indfører en enevælde, men dengang var det afgjort et godt initiativ, har jeg snart sagt. Det kan man jo igen vurdere på så mange måder, men jeg er enig i, at han spiller en meget stor rolle. Altså man kan jo sige, at indførelsen af enevælden har en delvis karakter et militært kup, og det er på sådan set ham som militær chef, der leverer musklerne til det. Men altså i det hele taget kan man sige, at Hans Schack er en mand, der er med til, at ting sker. Han er en mand, der kan sætte sig synlige spor og spiller en meget stor rolle på den måde. Og egentlig er det lettere at bedømme ham på den skala, at han er en mand, der sætter sig spor og får ting til at ske, end hvis man lægger sådan en meget moralsk skala over, om hvad der er en helt. Ja, det bliver så de sidste ord for den her udsendelse. Jeg vil gerne sige tak til dig, Carsten, og dig, Ingolf, fordi I vil komme her og oplyse os om Hans Schack og fortælle hans historie. Jamen, og til, tak for budet. Og til jer ser derhjemme, så se med næste gang, når vi sender Sønderjyllands helte og skurke. Og ellers så vil jeg sige god dag, og pas på jer selv.